Og vi rapporterer live fra Gadualu. Alto do Mora. Det er varmt. Det er dejligt varmt, og jeg har tømmermænd. Det har ikke været varmt de andre dage. Det har været koldt, ligesom Danmark. Og det, der er fantastisk ved Gadualu, det er, at det er ligesom hjemme i Danmark, der er varmt, men der er den der brise. Altså, når vi siger koldt, så er det 22 grader. Det er koldt. Det er faktisk ret koldt. Jeg har haft meget, meget varmt tøj på. Og hun drak sig rigtig fuld i går. Ja, fordi at jeg frøs, så jeg var nødt til at drikke mig fuld. Det er nemlig rigtigt. Nemlig. Men prøv at se udsigten, faktisk. Der er meget smukt, og vi skal spise noget ged snart. Og korn. Nej, hvad hedder det? Majs. Korn og majs. Men det vigtige er, at stedet her, det er kendt for sine geder. Og det smager åbenbart godt. Ja, så vi skal spise sked, så vi rapporterer live senere, når vi spiser sked. Når vi spiser ged. Hej hej!